Malte. Hej Kasper. Har du prøvet at sove på skolen i det mørke kælder? Nej, har du det? Ja, selvfølgelig. Hvem tror du det er? Altså, jeg tør jo godt det, men jeg har bare ikke prøvet det endnu. Det er så mødes her i aften kl. 8 til soveting med. Okay, det skal jeg. Vi ses. Hvad så, Malte? Har du stadig studieklub med? Nej, det er rigtig fantastisk. Hvad er det her? Altså, min mor og far kan vi tage, så man også har den gamle studieklub med. Skal vi gå? Ja, selvfølgelig. Er du klar? Ja, selvfølgelig er det. Så må du hellere end sådan noget. Men pas på, vi ses måske i morgen. Ja, helt klart. Ses. Ses, man. Okay, det skal nok blive spændende. Der er ret skræmmende her. Jeg må hellere tænde noget lys.